Hej, og velkommen til. Jeg håber, I er derude. Jeg kan ikke helt se, hvad der foregår her. Jeg er bare mig selv og står her i vores særudstilling om de første kvindelige fotografer, fordi jeg skal fortælle lidt, og jeg tænkte, når vi nu har en udstilling, så var det jo dejligt at stå i den. Der var lige lidt internetproblemer lige op til åbningen her, så vi rykkede på en anden etage, men... Men jeg håber, det går. I kan måske ikke se så meget, men vi er her i den skønne udstilling oppe i Odense-afsnittet her. Men inden vi sådan rigtig suser afsted, så Maria, der sidder og styrer teknikken, hun vil lige sige noget lavpraktisk om, hvordan det kommer til at fungere. Er det ikke sandt, Maria? Jo, alle kiks i teknik, det må I skyde skylden på mig af. Jeg skal prøve at se, om jeg kan styre det her sådan nogenlunde fornuftigt. Men det er også mig, der kommer til at sidde og styre spørgsmål, og I skal endelig bare stille spørgsmål. Hvis I kigger op i den øverste proceslinje på jeres PC eller iPad, eller hvad I nu sidder med, så vi kunne se, at der er sådan to små talebobler med spørgsmål indeni. Hvis man trykker på dem, så åbner man sådan en form for chatfunktion. Og der kan I bare stille alle de spørgsmål, I overhovedet kan komme på. Vi elsker spørgsmål. Så skal jeg nok prøve at styre dem og stille dem til Camilla i løbet af aftenen. Og ellers så vil jeg bare sige god fornøjelse. Tak, Maria. Ja, men som sådan, jeg kan allerede til at starte med se her, at hvis jeg hopper for meget i gulvet, så slinger skærmen lidt. Nå, så må Maria lige sige stans. Som sagt, så står vi her i vores særudstilling, som hedder I skyggen, som er herinde på Møntergården, og det gør vi jo selvfølgelig, fordi det er kvindernes kampdag, og fordi temaet for den her udstilling jo er kvindelige fotografer. Og det er en delvist en vandreudstilling, den etage, hvor vi så ikke kunne være på, fordi internettet drillede, består af en udstilling, som er udarbejdet af Museum Østjylland, Hanne Schaumburg. Og så heroppe på den øverste etage har vi vores lille lokale afsnit om en kvindelig Odense fotograf. Og udstillingen her, udgangspunktet er jo, det handler om de første kvindelige fotografer, sådan i ikke helt i fotografiets spæde barndom, men da det sådan begynder at udbrede sig. Og det handler også, titlen fortæller jo lidt om det her, baggrunden for det handler jo også om, at de her kvinder, der var mange af dem, men de var på forskellige måder sådan i skyggen af mændene. Enten fordi de rent lavpraktisk arbejdede i sådan et ægteskabsfællesskab, i en virksomhed sammen, hvor det var kvinderne, der fotograferede, men de fotograferede i mændenes navn. Eller også vil sige sådan i bredere forstand, fordi de i dag ligesom er mange af dem er blevet glemt og i virkeligheden sådan kommet frem ved folks hårde arbejde, hvor man har været ude og finde nogle negative og lave detektivarbejde, som har vist de her kvinders arbejde og også vist de her kvinders arbejde fra nye vinkler. Og grunden til det jo også er interessant at tale om de her kvinder i dag på Kvindernes Kampdag, er fordi kvindernes hele den her bevægelse, fotografiets fremkomst og udbredelse, jo falder sammen med sådan den kvindebevægelse, der var i slutningen af 1800-tallet, starten af 1900-tallet. Og mange af de kvinder, der var her, var sådan konkret forbundet til kvindesagen, men det er jo også bare sådan i bredere forstand en historie om, hvordan kvinder ligesom blev selverhvervende. At der var et erhverv her, som var nyt, og som ikke var fuldkommen domineret af mænd, hvor der faktisk var en plads til, at kvinder kunne komme ind. Og det var sådan, at hvis man kigger der omkring 1880'erne, 1900, så var jo en fjerdedel op til en tredjedel af de fotografer, der faktisk praktiserede, de var kvinder. Men det er måske noget, som folk ikke tænker så meget over. Jeg tænkte i hvert fald ikke så meget over det.
Det var i hvert fald sådan, at vi ligesom blev spurgt, om vi ville have den her særudstilling og indgik i den der dialog, så tænkte jeg, det kunne også være sjovt at se, om vi havde nogle kvindelige Odense-fotografer. Og der skulle vi lige til bøgerne og til samlingen og kigge lidt nærmere for at finde ud af, hvad vi faktisk havde. Men det vil jeg vende tilbage til lidt senere. Men altså hele den her... Baggrunden for den her udvikling er jo selvfølgelig, at fotografiet, det er noget, man har det her med at fastholde et billede, er noget, man har arbejdet med i århundreder, men sådan især op gennem 1800-tallet eksperimenterer man videnskabeligt med, hvordan man fastholder billeder af verden omkring sig på, hvad kan man sige, på mere videnskabelig vis, end man har gjort med portrættet. Og der er, som med alle gode ting, diskussioner om præcis, hvornår fotografiet er opfundet, men sådan officielt, så plejer man at sige, at det er Daguerre, der opfandt det i 1839. Og teknologien kommer faktisk næsten med det samme til Danmark, men det tager jo selvfølgelig noget tid, før den her teknologi bliver udbredt. Og på det her tidspunkt, så fremstiller man jo altså et billede ad gangen. Det foregår med sådan en sølvbelagt kobberplade. Lidt senere skal jeg prøve at vise jer et billede. Det er nogle fuldstændig fantastiske, skarpe billeder, man får, men man får kun det ene. Og sideløbende er der så jo også nogen, der begynder at arbejde med de her glaspladenegativer, hvor man faktisk kan lave aftryk og kan lave kopier, og man kan begynde at lave flere. Og det her med, jeg kan sige, hele humlen i det her er jo, at man det med at få malet et portræt af sig selv, eller af et landskab, eller et eller andet, er jo ekstremt dyrt, og det er noget, som kun er for eliten. Men når man pludselig begynder at kunne fremstille det billigere og endda, og hvad skal man sige, også sådan kunne masse fremstille, så bliver det jo pludselig interessant, og så bliver det noget, der bliver... mere og mere udbredt, og noget, der på et eller andet tidspunkt bliver allemands eje, indtil vi jo i dag er der, hvor ingenting eksisterer, hvis der ikke er taget et billede af det. Men selvom det her, den her kunst jo er, kan man sige, meget teknisk, og nogle af de første forsøg, der bliver gjort med fotografier, er jo i virkeligheden mere videnskabelige forsøg, end de sådan er af kunstforsøg, kan man sige. Så er det sådan, at fordi det her ligesom er et nyt felt, det er ubetrådt territorie, og det betyder også, at der ikke er nogen, der ligesom har eneretten på det. Og det kommer lynhurtigt, selvom der jo er en stor del kunstværk i det, så bliver det noget, som sådan bliver, det bliver et håndværk. Og det bliver et felt, hvor kvinder faktisk kan komme ind. Og kvinder, som jo er begyndt her, det begynder sådan at, kan man sige, sprede sig op igennem 1850'erne, og i 1860'erne, så begynder der altså at være portrætfotografer alle vejen rundt omkring. Og kvinderne, de begynder jo også i den her samme periode fra midten af 1800-tallet, ligesom at røre lidt mere på sig i forhold til at blive uddannet, komme på højskoler, begynde sådan at engagerer sig på andre måder i, kan man sige, det offentlige liv, og uddanne sig til at tage en plads i det offentlige liv. Men det er jo stadigvæk sådan, at for mange så indgår man i et eller andet arbejdsfællesskab i familien. Sandheden er jo i virkeligheden også, at fattige kvinder jo aldrig nogensinde rigtig har haft den luksus at lade være med at arbejde. Men der er så kvinder, der uddanner sig til fotografer. Nogle af dem kommer ind i det via sådan kunsten, og de går på tegnekurser osv. Og andre kommer altså mere ind i det af den her håndværksmåde. De arbejder sammen med deres mænd, eventuelt i atelierer. Og som det jo ofte har været med de her håndværk, så har kvinderne jo, de har ofte praktiseret sammen med mændene. Men når mændene så dør, så fortsætter kvinderne med at drive virksomheden videre, men gerne i mandens navn. Og det er jo noget af det arbejde, som Hanne, der har lavet størstedelen af udstillingen her, og andre har gjort, er jo lige præcis at gå ud og finde de her fotografer, og så finde ud af, at den her virksomhed, der er en fotograf, Sengraf,
i Randers, tror jeg det er, som, hvor det ligesom altid har heddet sig, at det har været manden. Altså, det var en mandlig fotograf, men det viser sig, når man går nærmere til kilderne, at der ligesom er et slip imellem, hvor han døde, fordi han uheldigvis kom til at tage fejl af en ølflaske og en flaske med cyankalium, da han skulle fremkalde billeder. At der er faktisk et slip fra der, hvor han dør, til sønnen, som officielt overtager virksomheden, faktisk bliver gammel nok til at praktisere som fotograf. Og i de mellemliggende år er der jo ikke rigtig så mange andre muligheder, at det er så kvinden, der, hustruen, der har drevet den her virksomhed videre og taget en masse billeder. Så baggrunden for det her er både, at der er ligesom et dobbelt bevægelse i udstillingen, at det både handler om at drage de her kvindelige fotografer frem af skyggen og sige, de var der. De var faktisk også i deres samtid mange af dem store navne, kendte navne, og de var ikke bare, for det er jo en anden ting, der gælder, at man forestiller sig, at når man så fotograferede kvinderne nok også på en særlig kvindelig måde, så var det ligesom dem, der tog billeder af bryllupspar eller søde portrætter af børn. Og de var kun inde i det her beskyttede rum inde i atelierne. Men i virkeligheden viser det sig jo også, når man så går til de her til de samlinger, de har lavet, at de faktisk har. De er også kommet ud, og de har også været teknisk på forkant og eksperimenteret med mange nye teknikker osv., og adskiller sig på mange punkter, ikke fra mændene, bortset fra på det ene punkt, at der er rigtig mange af dem, der efterfølgende simpelthen er gået i glemmebogen, og deres navn har ikke været kendt. Der er selvfølgelig også nogle af dem, Som stadig er kendte, og man kan læse om i historiebøgerne. Men ja, grundlæggende så kan man sige, at det er jo også interessant det her med, at kvinder ligesom kommer ind i det her håndværk, som er meget teknisk, og som handler om at arbejde med temmelig giftige kemikalier. Det er også ekstremt tungt. I den tidlige periode, så er det jo altså kæmpe store kameraer, man skal slæbe med ud. Det er tunge glasplader, og i den tidlige periode af fotografiet frem til 1880'erne, så er det også sådan, at de her glasplader, de skal også behandles altså ude i felten. De skal ligesom præpareres med den her den her væske, der skal smøres på dem. Det skal ske ude i felten, og billedet skal tages med det samme, og så skal billedet faktisk også fremkaldes eller fastholdes på pladen også med det samme, mens den her collodium, der sidder på, stadig er fugtigt. Så udover at man skal have kameraet, man skal måske have alt muligt andet udstyr, lærreder, man skal have sine tunge glasnegativer, så skal man også have sig sådan et fint lille mørkekammer og sine kemikalier med ud. Det har været ekstremt tungt for de her kvinder, men de har så gjort det uanset. De er også taget ud i felten og taget ud i folks hjem og har taget billeder. Og jeg talte i forbindelse med åbningen af udstillingen med en kvindelig fotograf i dag. Hun siger, at det er jo, altså, kameraerne er jo dog noget mindre, men du slæber der stadigvæk en pukkel til, når du slæber store tasker og stativer og så videre med. Så det har altså været det har været hårdt, men det har samtidig været en af de brancher, hvor kvinder kunne komme ind på arbejdsmarkedet, der faktisk kunne ernære sig selv som selvstændigt erhvervsdrivende. Man ser også, at rigtig, rigtig mange af de her kvinder, som er fotografer, at de faktisk også ansætter kvindelige fotografer. Vi taler i dag om, at mænd hyrer mænd. Det var også sandheden dengang i fotograferhvervet, at de her kvinder, der praktiserer som fotografer, de har altså også ansat yngre kvinder hos sig og tager dem med ind i forretningen, lærer dem op. De starter måske med at retuschere, men på længere sigt, så bliver de en del af forretningen. De bliver partnere, og de overtager forretningerne.
Så det er altså også en måde, hvor de her kvinder, der er blevet selverhvervende, faktisk kan ligesom kan sende andre, kan få andre kvinder i vej også. Og som sagt, så er det jo sådan, at mange af dem også er kvindepolitisk aktive. En anden, kan man sige, myte eller fortælling, der eksisterer om de her fotografer, og det er jo givetvis også, fordi det er dem af dem, der stadig er de mest kendte i dag, det er så måske de store københavnerfotografer, det er jo, at det var kun elitens kvinder. Det var kun kvinder fra det højere borgerskab, der faktisk havde muligheden for og praktisere som fotografer og uddanne sig osv. Men hvis man kigger på den her samling af kvinder, der er i den her udstilling, så er det kvinder fra alle sociale lag, der er repræsenteret. Det er altså også kvinder, der ligesom driver fotografierhvervet ud af nødvendighed for at have noget at leve af. Det er ikke nødvendigvis deres store livsdrøm faktisk at blive fotografer. Men det er et erhverv for dem, og det er et erhverv, de kan drive, og det er noget, de også noget, de kan uddanne sig til, selvom de ikke nødvendigvis har gået på alle de fineste skoler og har en rig familie i ryggen. Så der er ligesom der er rigtig mange spændende ting, der er hvad kan man sige, er blevet tematiseret i tilblivelsen af den her udstilling omkring kvinder og deres plads i fotografierhvervet. Nu tænkte jeg lige, at jeg ville se om det kan være, at du lige skal hjælpe her, Maria, at jeg lige selvfølgelig vil vise jer nogle af de her billeder. Nu fik I lov til også at se lidt på mig, og ikke kun bare se en strøm af fotografier, der glider forbi. Og jeg synes jo selvfølgelig, at I allerhelst skal tage og komme ind og se dem herinde på museet. Men jeg vil alligevel lige vise jer nogle af dem. Ja, hvis du lige snakker lidt, så leger jeg lige lidt med teknikken. Hvis jeg snakker lidt, så skal vi lige, ja. Nå, det er mig, der her har insisteret på, at vi ikke kun skulle have en slide hele vejen igennem. Så derfor skal vi lige have styr på det her. Men som sagt, ja, måske. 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 Ja, lige nu kan jeg faktisk heller ikke få den her slide til. Nu har du kontrollen, siger min skærm. Okay, lad os se, om det hjælper. Der var et eller andet der. Nej, nu bladrer du i min slide. Måske. Ja, fordi det eneste, jeg beklager lige, der er lige lidt, lidt støj på linjen her. Camilla, det eneste, vi kan se, det er dig. Jeg kan ikke få din PowerPoint op. Ved du hvad, jeg prøver bare lige at dele den igen så. Så det virker. Du kan. Ja, men jeg kan simpelthen ikke få dig. Det bliver stadigvæk ved med at være dig. Vi prøver lige at se en gang til. Camilla, jeg tror, du bliver nødt til at snakke uden slide, hvis du kan det. Så du kan se, om du kan i mellemtiden. Jeg prøver at arbejde videre på det her, så kan du snakke videre, hvis du har mod på det. Nå, ja, det er jo, nu har jeg jo, nu var min plan jo at tale ind over billederne her. Nå, det er jo lige, så kan vi lige vende det hele rundt, fordi så kan jeg måske lige starte med faktisk at fortælle om den skønne kvinde, og nu ved jeg simpelthen ikke, om I kan se noget for lyset her. Den afdeling, jeg står i heroppe, er oppe på vores første sal, og det er vores lille Odense afdeling her. Og den handler om den kvindelige fotograf, der hedder Andrea Bomar, og som praktiserede her i Odense fra, hun var så lidt senere end nogle af de andre kvinder i udstillingen. Hun havde atelier her i Odense fra år 1900,
indtil år 1916. Og mange af de kvinder, eller nogle af de kvinder, der er i udstillingen nedenunder, de er sådan bredt. De er fra Danmark og fra Færøerne og fra Island, og de praktiserede sådan mellem 1870'erne og 1920'erne. Men Andrea Gomar her, så hun ligger altså lidt sådan i den sene ende, men går allerede i lære som fotograf i 1880'erne. Men og for ligesom også at slå den her pointe ind med syv tommer søm med de her kvinder, der er lidt i skyggen af mændene, så var det faktisk sådan, at min kollega sagde, at vi skal have fundet nogle Odense-fotografer. Så slog vi op i vores database, og sagde, der er Andrea Gomar, så sagde man, Andrea Gomar, er det ikke bare, er du sikker på, at det er en kvinde? Er det ikke Andrea, er det ikke italiensk eller fransk? Er det ikke bare et eller andet eksotisk navn fra der, hvor mænd kan hedde Andrea? Og vi gik ind og kiggede, og den var jo god nok. Men det viste jo meget, meget tydeligt, at jeg havde da set de her billeder af A. Gomar og Andrea Gomar, men havde faktisk selv tænkt, at det var nok en mand. Var ligesom det, jeg forestillede mig. Men den var god nok. Der var Andrea, og hun havde praktiseret her i Odense. Hun havde haft sit eget atelier. Man kunne faktisk også læse i aviserne, at Andrea Gomar havde været, hendes atelier havde været et af de mest velrenommerede i byen. Hun havde fotograferet flere medlemmer af den kongelige familie. Hun havde udstillet på landsudstillingen, og hun var et af de mest velbesøgte atelierer i byen, hvor hun altså fotograferede folk af de fleste sociale klasser. Nu var det jo sådan, at det som regel var i den pænere ende af det sociale spektrum, at folk de blev fotograferet. Men Andrea Gomar, hun var der, og hun havde i sin samtid været temmelig kendt, men jeg, og det taler måske også lidt, det er måske noget, jeg skal tage på min kappe, men noget af det, siger jeg, jeg tænker, det er jo også sådan en bredere forståelse, vi har nogle, vores forforståelser. Men jeg, som sidder på et museum, der faktisk besidder flere billeder, flere negativer, flere genstande fra Andrea Gomars atelier, var faktisk ikke klar over, at hun eksisterede og havde været en kendt fotograf i Odense. Men vi begyndte at lede. Det er hende, tænkte vi. Hun ser spændende ud, og der var beskrevet om hende i aviserne, og jamen, hun var velkendt, og hun, altså utrolig nok, hun passede jo fuldstændig ned i den her fordom, at vi har en anden kæmpestor samling af en fotograf, der arbejdede i Odense, samtidig med hende, Harald Lønborg, og ham er vi ikke i tvivl om, og vi har tonsvis af hans negativer. Men Andrea Gomar, hun var lidt forsvundet. Når vi sådan søgte rundt omkring, så kunne vi jo finde de her fine visitkort-fotografier, som jo er, det ved jeg ikke, om I kan komme til at se på den her. Når man har sådan et flot visitkort, så står der nede i bunden med et flot stykke pap, så står der Andrea Gomar. Og så kan man sige, så behøver man ikke at diskutere noget, så har man, så er man ligesom sikker på at kunne fæstne de her fotografier til den her fotograf. Og dem kunne vi finde sådan rundt omkring. Visitkortfotografiet var jo for alvor det, der sådan udbredte fotografiet til de fleste dele af samfundet. Et lille bitte fotografi, sågar også, det var jo under lidt kedeligere omstændigheder, at for eksempel forbrydere og mistænkelige personer, som de blev kaldt, de blev også fotograferet i de her atelierer, og det er jo ikke nogle fuldstændig fantastiske billeder for de her folk, der kommer ind i de her fine, fine atelierer i deres ret lasede tøj, og jo som regel lige er blevet anholdt, fordi de har stjålet et eller andet, og selvfølgelig er temmelig nedtrykt over det, men alligevel er de sådan, okay, nu er jeg med fotografen, så nu giver jeg den lige lidt ekstra. Men de her visitkortfotografier udbreder virkelig, og alle og enhver begynder at have de her små albums, hvor man kan dele fotografier med hinanden og udveksle fotografier. Og dem kunne vi finde rundt omkring, når familiemedlemmer har indleveret de her billeder til det kongelige bibliotek eller forskellige lokale arkiver.
så kunne vi finde alle mulige fantastiske portrætter, som Andrea Gumar havde taget. Vi havde også nogle enkelte i vores samling, som hun har taget blandt andet fra det adelige jomfrukloster her i byen, som var kendte billeder, og som havde været trykt indtil flere aviser og forskellige dameblade og sådan noget. Det var kendte billeder, og der var stempler på, og der stod, at de var taget af fotograf Andrea Gumar. Men det var ikke sådan, det var heller ikke fordi, de sådan var super sindsoprivende. Nogle af dem, vi havde, var sådan lidt, hvor vi var sikre på, at hun havde taget dem. Det var nogle af de populære, men det var faktisk også nogen, som var sådan lidt kedelige. Og vi begyndte faktisk at operere med sådan en tolkning og sige, okay, men i virkeligheden, Andrea Gumar, hun startede som kunstner, gik hun i lære som fotograf, og da hun så havde haft sit atelier i 16 år her i Odense, så skiftede hun faktisk karriere og endte med at blive forfatter og skrive små digte og historier osv. i stedet for. Så tænkte jeg, måske var hun faktisk så bare, det var et erhverv. Det var et håndværk for hende. Hun tog nogle billeder, nogle portrætter af folk. Det levede hun af. Vi kunne læse i avisen, at hun også havde taget nogle postkort, men vi kunne ikke rigtig finde dem. Det atelier, som Andrea hun drev her i byen, det blev siden overtaget af en mandlig fotograf, der hed Carl Brandt. Og vi havde faktisk i vores samling, som jeg sagde, havde vi enkelte billeder af Andrea Gumar. Og så havde vi en kæmpestor negativ samling, som var mærket Carl Brandt. Altså det var Carl Brandts negative samling, den havde han indleveret til museet i 1958, da han holdt op med at have fotografiske atelier. Og vi tænkte, og der var nogle enkelte steder, inden så var der ligesom mærket, det her var Andrea Gumars plader. Vi begyndte at rode lidt i nogle af dem, og da vi så kom til at kigge nærmere på nogle af dem, så kunne vi jo se, både ved sådan at kigge på, hvad det var for noget tøj, folk havde på. Også nogle steder, der var billeder af bygninger under opførelse. Det er jo som regel rimelig håndfast dateringsmiddel. Og når vi så faktisk kiggede på de her negativer, så var der flere af dem, der viste sig at være taget i perioden mellem 1900 og 1916. Det var altså faktisk Andrea Gumars negativer, der lå i vores samling. Men de var glemte og udeklarerede. Der er ikke nogen, der de har modtaget samlingen, der har skrevet, at mange, mange, mange af de her billeder er faktisk taget, ikke af Carl Brandt, men af hans forgænger. Der var faktisk sågar også næsten helt tilbage til starten af det her atelier, som var et af de ældste i byen. Det blev etableret i 1870'erne, og faktisk også det atelier, hvor nogle af de her skønne, mistænkelige personer og forbrydere er fotograferet. Men det var etableret virkelig meget tidligt, og der var faktisk billeder, som gik rigtig, rigtig langt tilbage, kunne vi se både på, hvad man siger, på ved at kigge fysisk på billederne, men også ved igen at kigge på, hvordan hele setupet var, og hvordan folk var klædt på. Det der jo er, jeg ved ikke, om man kan, det kan man nok ikke så nemt heller se bag ved mig, men i starten så er de her portrætter, de er sådan enormt, man skal så. Det er sådan luksuriøse, og de er sådan meget svulstige, og der er rekvisitter af enhver art. Folk slæber alle mulige ting med ind i atelieret. Også sådan symbolske genstande, så lader man sig fotografere med en bog, eller man lader sig fotografere med en symaskine. Der er også sådan skønne billeder, hvor folk er sat på cykler eller i robåde. Og i starten er det virkelig sådan kunstfærdigt opsatte scenarier. Vi har sågar et meget, meget skønt billede i samlingen af et barn, der er sat op i en stor kunstig æggeskal og med en stork stående ved siden af. Og sådan noget. Det var sådan små kunstværker i starten. Men i hvert fald kan vi konstatere, at den her samling er ikke kun Carl Brandts samling. Det er faktisk Andrea Gumars samling. Men fordi han jo ligesom har købt den med, sammen med forretningen. Så vi har sågar også fundet nogle af hendes kendte billeder, hvor han har sat sit eget stempel på. Og det har ligesom været en del af forretningen. Og da han overtager forretningen i 1916, starter han også med at kalde sig
Gomars efterfølger, hvilket jo også er sådan et tegn på, at, at hun har haft et godt navn. Nu skal jeg lige holde styr på min tid her. Nå, og mine billeder. Vi har ingen billeder. Jeg snakker bare. Ja, Maria. Jeg snakker bare. Du gør det godt. Det er godt. I får bare... I må gå ind og se den. Der er ikke andet at sige. eller også må vi lave en lille, vi må lave en lille collage ude på det store, på det store internet. Nå, I må bruge jeres fremragende forestillingsevne her ud i, ud i billeder. Men André Gomar, vi har været, pludselig fandt vi de her billeder i vores samling, som faktisk svarede til de beskrivelser, vi kunne finde andre steder, at hun har været også ekstremt aktiv uden for sit atelier. At hun har været ude og tage billeder i byen. Hun har lavet postkort. Hun har også taget rigtig, rigtig mange billeder i private hjem. Desværre er det sådan, at nummereringen af de her negativer ikke længere er til stede, så rigtig mange af dem er uidentificeret portræt af kvinde i flot stue. Men det er faktisk sådan, at nogle af de kvinder og nogle af de motiver, nogle af dem har Andrea været så venlig lige at krasse ned i kanten af negativet, hvad de forestiller. Og nogle af dem kan man også, nogle af dem kunne vi kende. Der var blandt andet, for ligesom at loope ind i det her med kvindehistorien, at mange af de her kvindelige fotografer faktisk også tog billeder af prominente kvinder i lokalsamfundet og kvinder, der var aktive i kvindesagen, så fandt vi et billede, flere billeder, som Andrea Gomar har taget af en kvinde, der hedder frøken Alfriede Schmidt, som var en meget fremtrædende borger her i byen og var meget, meget aktiv i det frivillige arbejde. Hun kom fra sådan velstående kår og havde mulighederne for og engagere sig, og ikke mindst den her slags muligheder for at engagere sig i kan man sige, i det sociale liv, og arbejdede meget velgørende. Hun var også en del af dansk kvindesamfund. Arbejdede især for de svagere stillede, for børn, arrangerede store juletræsfester. Men en af de steder, hvor hun var meget markant, det var blandt andet, at hun var forstander inde for Odense Værnehjem. Og Værnehjemmet var jo sådan en bevægelse, der var startet i København, hvor man blandt andet har hjemmet Betania, og man har de her steder, fordi alle de her unge kvinder, der begynder at komme ind til byen for at uddanne sig, for måske at fungere som huslærerinder eller på andre måder ligesom deltage i det offentlige. Det kunne også være tjenestepiger, det var i virkeligheden kvinder af alle stænder. De er jo selvfølgelig virkelig meget sårbare, når de kommer til byen. Så hvis de ikke havde familie, der kunne tage sig af dem, så havde man jo behov for en eller anden institution, der kunne favne dem og sørge for, at de selvfølgelig levede et sikkert og moralsk dydigt liv. Og det var Værnehjemmet. Det startede med to sådan bittesmå loftsværelser nede i Thorsgade i 1890'erne, men vokser så hurtigt stort, og blandt andet med Alfriede Schmidts egne midler bygger man et hus, eller ikke bygger, man køber et hus nede i ned på Klostervej. Der sidder faktisk stadig en plade, Klostervej 18 tror jeg det er, sidder en lille plade til minde om Alfriede Schmidt og Værnehjemmet her for de engeligt stillede kvinder. Og Alfriede var altså en af de her sådan fremtrædende. Hun var ikke en af de mest, hvad kan man sige, sådan måske rabiate, de her kvindelige valgretsforkæmpere og så videre, men mere sådan af det gode konservative borgerskab. Og det er i virkeligheden nok også på den fløj, man finder Andrea, fordi udover at hun praktiserede som fotograf, så brugte hun virkelig, virkelig, virkelig mange kræfter på og engagere sig i forskelligt velgørende arbejde, sådan af forskellig art. Hun var aktiv inden for dansk kvindesamfund, var aktiv inden for missionsarbejde, hvor hun hjalp børn især,
og var også sådan politisk engageret, blandt andet i forbindelse med den konservative vælgerforening, og især sådan meget, meget nationalt sindede, og skrev sådan tordnende imod salget af de vestindiske øer, og støttede virkelig meget stærkt, især kan man sige, i forbindelse med den sønderjyske sag. Det var virkelig noget, hun sådan kastede sit hjerte meget stærkt ind i. Så hele den her fredsbevægelse, som også var en af de sager, hvor kvinder jo kunne og engagerede sig meget, meget aktivt, det var også noget, Andrea var aktiv i. Så hun har været en del, forestiller mig, af sådan et netværk af de her stærke kvinder i byen, som jeg håber på et eller andet tidspunkt at kunne få mulighed for at studere endnu nærmere, og jo også de her enligt stillede kvinder. Fordi sandheden er jo også, at mange af de her kvindelige fotografer, når man kigger på dem, så er de jo de enlige, og de forbliver enlige hele deres liv. Og der er, tænker jeg, en overvejende sandsynlighed for, at mange af dem, det har ikke været, fordi de var så skrækkelige, at ingen kunne holde ud at blive gift med dem, men det er noget, de har valgt, fordi de kunne, fordi de havde muligheden for at forblive enlige, og dermed også at, kan man sige, være uafhængige, fordi de kunne drive selvstændigt erhverv. Og hvis du giftede dig, så havde du jo ikke, i hvert fald ikke, hvis du var, hvad kan man sige, oppe i det højere sociale læg, så havde du jo ikke muligheden for på samme måde at fortsætte. Så skulle de fleste ligesom passe hjemmet og de kvindelige dyder. Så i de her negativer fandt vi pludselig et billede, hvor vi kunne kende Alfriede Schmidt her og sige, okay, hun er i hvert fald, hun er blevet fotograferet af Andrea Gomara, og når man så gik protokollerne igennem, kunne man se, at det er sket jævnligt, at hun er blevet fotograferet. Hun fik hvert år taget et fint portræt i sin havedør. Og det har faktisk så også sandsynligvis betydet, at Andrea var en hyppig gæst i Værnehjemmet, og Værnehjemmets kvinder var hyppige gæster i Andrea Gomaras atelier. Og der er nogle helt og aldeles skønne billeder, faktisk billedet, der er, tror jeg, som titel i begivenheden her på Facebook, er sådan et skønt karnevalsbillede af kvinder, udklædte kvinder i Andrea Gomaras atelier, hvor man sådan ved nærmere at kigge på det fysiske glasnegativ, kunne simpelthen se, at Andrea havde sådan krasset ind, at det var Værnehjemmet i 1907, og det var jo sådan en af de der dage, hvor man havde armene i vejret, fordi der så faktisk både var noget, der med garanti kunne tilskrives Andrea Gomara, fordi det var dateret, men faktisk også fordi der så var noget, der også forbandt hende til den her sådan bredere kvindehistorie, at hun faktisk, hun kom her, og hun tog billeder af alle de her kvinder, som var en del af det her Værnehjem, som jo fortæller den her historie om kvinderne, der begynder at komme til byen og uddanne sig. Og så også, at vi fik hende forbundet til Alfriede Schmidt der. En anden kvinde, som også betød meget for Andrea Gomara, det var forfatteren Sophie Breum. Sandsynligvis var det Sophie Breum, der inspirerede Andrea til faktisk at forlade sin fotografkarriere og i stedet for at blive forfatter. Det er højst sandsynligt, men man finder hendes skriverier i avisen flere år, før hun sådan springer ud som forfatter. Men der ligger noget i familien, der er faktisk en stadig særdeles levende fortælling i familien om, hvordan den her Gomara, der kom til Danmark i slutningen af 1700-tallet og var portner oppe ved Gråbrødre Kloster, faktisk er den ægte og sande far til Hans Andersen, Hans Christian Andersen. Så på den måde, at Andrea Gomara også er i familie med H.C. Andersen. Han er jo alle vegne. Så det er også en meget, meget levende fortælling, der er i familien, og Andrea ender med at blive forfatter og stoppe sin fotografkarriere. Maria, tænk, er der nogen, der lige vil spørge om et eller andet, inden jeg bare sådan...
Nej, altså indtil videre, så står det hele åbenbart klart og tydeligt frem. Det gør det også. Men hvis der nu alligevel er nogen, der sidder og brænder ind med nogle spørgsmål, så skal jeg så ikke holde jer tilbage. Den del fungerer altså stadigvæk, så bare skriv. Yes. Nogen af de andre kvinder, som også er repræsenteret her i udstillingen, og som I må finde deres billeder andre steder, som jo også var meget markante. Det er jo for eksempel Julie Lauerberg, som stadig er et af de navne, der er kendt i dag. Hun var også velrenommeret og havde atelier i Magasin du Nords bygning på Kongens Nytorv, og endte med at have status som kongelig hoffotograf. Og hun var altså, hun er en af de her kvinder, som havde en, hvad kan man sige, en højere social baggrund, og kom meget ung i lære som fotograf og rejste til udlandet, til Paris og andre steder, og lærte mere om fotografkunsten her. Og så slog hun sig ned i København i 1895 og fik sit eget atelier, hvor hun selvfølgelig fotograferede en masse portrætter, men faktisk mest af alt mest velkendt og mest berømmet og faktisk også prisbelønnet var hun for sine arkitekturfotografier, som jo igen er sådan en forestilling om, at de her kvinder, de tog kun søde portrætter af børn, men Julie Lauerberg var faktisk en af dem, der var ude og tog sådan den her mere sådan firkantede, bombastiske, mandlige genre arkitekturfotografien, som stadig til den dag i dag er et forholdsvis mandligt domineret felt. Men og hun var faktisk også en af de her kvinder, der havde andre kvinder i lære hos sig. Franciska Gad var i lære hos hende og endte faktisk med at blive kompagnon, og de drev det her meget, meget velrenommerede atelier sammen. Og udover at Julie Lauerberg, hun var aktiv i, hvad kan man sige, hun var aktiv i kvindesagen, hun var medlem af Dansk Kvindesamfund, men hun var faktisk også meget aktiv som medlem i, hvad kan man sige, i det fagpolitiske, i fotografernes fagforbund, nu kan jeg ikke lige huske, hvad det hedder præcis, Dansk Fotografisk Forening, hvor hun ikke bare sad med, men faktisk også sad i det tekniske udvalg, så hun var så inde i de her tekniske detaljer, som man jo typisk ikke, igen ikke er det, man forbinder kvinderne med. Og som sagt var hun altså fremme på det her med at tage den her sådan, de her arkitektoniske billeder og eksperimenterede med det. Hun er også en af de første kvinder bag nogle af de første sådan kendte filmoptagelser foretaget af kvinder, som igen også fortæller den her kvindehistorie, fordi det var faktisk optagelserne af det her kvindetog i 1915, hvor kvinderne ikke, som man i dag også nogle gange kalder for takketoget, fordi man ser, at kvinderne ligesom drog op til kongen for at sige tak for valgretten, men det var i virkeligheden mere, kan man sige, end et triumftog. Men det var altså Julie Lauerberg, der var bag den film, der blev taget af det. Og hun var altså aktiv i det fagpolitiske og aktiv i det kvindepolitiske og med til at danne, kvindernes boligselskab, og nu begynder jeg at blive træt, kan jeg mærke. Men hun var en aktiv kvinde, og hun var en kendt kvinde, og hun fotograferede også nogle af de her store KF'er inden for kvindebevægelsen, som for eksempel Natalia Sale, der jo er meget, meget velkendt for at have været en pioner inden for kvinders uddannelse. Nogle af de første kvindelige akademikere blev også fotograferet, jo selvfølgelig som en afspejling af, at det har jo været en del af det her netværk, de her kvinder var i, igennem Dansk Kvindesamfund, men jo sandsynligvis også, fordi de kvinder måske har søgt kvindelige fotografer, når de skulle fotograferes. En af de andre markante kvinder dernede, som også endte med at være kongelig hoffotograf,
er jo Maja Sten, som også var en af de her sådan en københavnsk society fotograf, som fotograferede ikke kun den kongelige familie, hun fotograferede sågar også selveste dronning Victoria, og var altså også en pioner inden for det her med at fotografere med naturligt lys. Inden sådan elektriciteten blev udbredt, så var det jo en stor del af kunsten, var jo ligesom at kunne arbejde med det naturlige lys, så man fik den rette eksponering og fik billeder, der ikke hverken var under- eller overbelyst. Og de her atelierer havde jo også store ovenlysvinduer osv. Men Maja Sten er altså en af dem, der tager nogle af de sådan tidligst kendte danske interiørfotografier. Og det er en af de ting, som hun ender ved at være virkelig meget kendt for. Og så er der jo nogle af de her altså virkelig, virkelig fantastiske, meget tidlige. Der er blandt andet en islandsk, den første sådan kvindelig uddannede islandske fotograf, som har rejst rundt. Hun har simpelthen været rejsefotograf på Island og rejst rundt til nogle af alle de her små byer med kamera og lærrede og så videre og taget de mest altså fantastiske, dybe og indlevende portrætter af de her folk rundt omkring. Og i dag også en af dem, der sådan er anerkendt som en af de bedste islandske fotografer. Ja, så hele den her historie om fotografiet og den her nye kunst, der på flere forskellige punkter ligesom giver kvinder en mulighed for at være selverhvervende og komme ud og klare sig selv og samtidig også være med til at afspejle den verden, der er omkring dem, og tage nogle fotografier, der også i dag er med til at præge vores fortællinger om forskellige steder. Det er jo en virkelig, virkelig skøn og meget inspirerende historie. Og jeg ville ønske, at jeg kunne vise jer nogle af billederne. Men jeg siger det lige en gang til. Kom ind og se udstillingen. Det kan I stadig nå. Og så tror jeg, at jeg vil stoppe min talestrøm. Og så min improviserede talestrøm her. Og så se, om der stadig ikke er nogen, der har et eller andet, de vil spørge om. Det er der desværre ikke. Men altså, ja, vi kan jo skynde os at sige, det er nu, vi skal stille de her spørgsmål. Men altså, ellers så synes jeg jo, at du har gjort det helt vildt godt, uden billeder. Camilla, hvor langt hedder udstillingen inde på Møntergården, hvis det er, at nu går jeg ud fra, at der sidder en hel masse, som kommer løbende ind på Møntergården for at se de her billeder her. Gør det. Ja. Hvor lang tid er den der? Hvornår skal man... Den er der indtil, tror jeg, 6. august. Så man har hele sommeren til at komme ind. Man har hele sommeren til at komme ind og se den og nyde alle de her skønne billeder eller købe. Der er også en skøn katalog, man kan købe, hvor man kan se den. Og ellers så rejser den jo rejser den landet rundt. Hvis man sidder andre steder end lige i Odense, så er det jo en vandreudstilling. Så der kan man også med garanti finde den andre steder i landet. Ja. Nu blev det en helt reklame-session her. Ja. Ja. Og ved du hvad, nu kommer der heldigvis, nu er der heldigvis nogen, der har nogle spørgsmål. Og Sissel spørger, om du ved, om der er forskel på markedsføringen? I forhold til kvinderne? Det tænker jeg. Og hvordan de sådan... Altså, i forhold til mandlige fotografer og kvindelige fotografer? Det er faktisk et skidegodt spørgsmål, Sissel. Men jeg ved faktisk ikke, om de som sådan markedsfører sig anderledes. Det, altså de fleste af de annoncer, der er sådan, hvad kan man sige, forholdsvis sådan tørre, informative annoncer. I hvert fald, når man er sådan tilbage i de der 1800-tals, tidlige 1900-tals aviser. Der er det jo bare meget sådan, at der bliver fortalt, at man har et flot og skønt atelier, og man udbyder. Det var i hvert fald noget af det, Andrea Gumar lægger vægt på i sine annoncer.
at hun udbyder også et bredt udvalg af sådan forskellige mere kunstnerisk bearbejdede billeder. Og så er der jo faktisk også en af de ting, der også optræder. Det er jo, at de her fotografier også spiller ind i den her velgørenhed på den måde, at man udlodder skønne fotografier, man har taget af det ene eller det andet, til bazaarer og andre ting, hvor pengene så ligesom kan gå til godgørende formål. Ja. Ja. Og jeg tror måske, at det var det. Det var det. Der er i hvert fald ikke kommet flere spørgsmål, så spørgsmålet er, om ikke vi bare skal sige tak for i aften, og tak fordi I har hængt ved. Og nøjes med at kunne se på mit skønne ord. Ja. Ja. I skal i hvert fald have rigtig mange tak for i aften, og tak til Camilla. Vi ses.